Kører vi? Ja, vi kører. Vi er på en udforskningsmission, hvor vi skal finde landvejen til Amerika. I vores store søgen har vi passeret Selvskov og er i ukendt land. Og vi har fundet spor af en ukendt civilisation. Dr. Mads vil nu vise os det spændende fund og forklare, hvad stenene sandsynligvis har været brugt til. Ja. Goddag. Ej, en gadehjørn. Jeg hedder professor Mads. Jeg havde mig lægge ud med en beskrivelse af disse fine sten engang. Denne sten er markant mere rødlig end denne sten. Og det indikerer... Og professor Antius har lige knækket sig i grin. Og det indikerer... Jeg må komme til den konklusion, det jeg vil sige er, at denne rødsten er i familie med dette træs røde blomster, som I kan se i mærkerne af her. Ja. Og dette træ er aldrig set før, heller ikke den sten. Vi ved ikke lige nu, hvor vi befinder os, men et sted imellem Selvskov og Amerika. Ja, vi er på vej til at finde landvejen mellem Selvskov og Amerika. Ja, og vi har som sagt... Professor, vi er ved at tør på filmrulle. Nej. Der er flere timer. Nej. Jeg sagde jo med det.